Da Gud var ung, drømte han om at blive forfatter. Men Gud blev ikke forfatter. Gud blev psykolog, gift og fik 3 sønner. Hvad siger Gud? Han laver så op. Shit. Du er en ypsalitte mand, jeg håber, bliver stå. Altså, Mikke, hvad er det her, det egentlig drejer sig om? Mange ting. Pojkarna har faktisk lidt svårt at forstå, hvad det er, som händer her. Og det har jeg også. Jeg skal dø. Herre Jesus. Stop det. Herre, vær med vores familie i den her stund. Hold så din kæft! Der er noget ondskab, der har invaderet min krop. Og når du gerne vil nå, så synes jeg, du skal gøre det nu. Har I nogensinde fået et kram af Uffe? Måske er der bare lige nogen, der gider Uffe et kram. Hold så op med det, Pjat. Nu er det nok. Jeg har besluttet at bekæmpe alt det onde med den stærkeste medicin, der findes. Ja! Pappa er i krig. I stedet for at elske i medgang og modgang, så gør det tirsdag og lørdag. Vi er en familie. Det er en bra sak at være familie.